Så har vi her, det er stadigvæk til Manderlay RAVEWEEK. Jeg kommer herned til DJ Snittegøj, der har været i gang. Det er sådan lidt abstrakt ting, men lidt svært at følge med nogle gange. Men det er også fedt nok at prøve noget nyt. Det er også den der schweiziske udenrigsministerium, der har stået på den her scene. Men jeg tror, jeg skal videre ned og have noget lidt mere, noget mere bund i. Det er fra Manderlay RAVEWEEK.